Englejagten er en eventyrfortælling med masser af action, der handler om drengen Elias, som forvandles til en nisse. Englejagten er en bog fuld af nisser. Ikke nisser, som vi kender dem fra de gamle, hyggelige julehistorier, men brutale bæster, der slås, lyver og stjæler, og som hader engle. Elias kan ikke falde i søvn. Han tænker på, om hans forældre vil holde op med at elske ham, nu hvor de ikke længere elsker hinanden. Når han endelig sover, har han mareridt, og for at hjælpe ham af med dem, forærer hans farmor ham en indiansk drømmefanger. I drømmefangeren sætter hun en englefjer, der har ligget gemt et hemmeligt sted på loftet. Fjeren er glasagtig og stærkere end stål, og den bliver starten på et fantastisk eventyr. Om natten bryder en nisse ind på Elias' værelse for at stjæle fjeren. Elias vågner og opdager nissen, som går i panik og tryller Elias om til en nisse. Elias vil gøre alt for at blive menneske igen, men det kræver enorme mængder af englestøv, som næsten er umuligt at skaffe. Ifølge Rastepus, der bor i byens vandtårn, er der kun én mulighed. Elias må skyde en engel. Elias er rystet, men sammen med nissen Nilaus drager han alligevel ud på den vildeste englejagt. På loftet møder han overnissen Solskinke, han må forklæde sig som en gås. Han lærer at flyve, og han kommer ud på en sindssyg biltur gennem Københavns snedækkede gader. Inden det endelige nervepirrende opgør,